Hej alle sammen. Jeg vil lige fortælle, hvad det er, vi skal på fredag. Så her kommer lige lidt praktisk info. Vi skal kl. 8:50 mødes på Frederiksberg Forsyning, som ligger på Stæhr Johansensvej nummer 38. Det ligger lige ved siden af Fasanvej Metro. Og vi er cirka færdige kl. 11. På Frederiksberg Forsyning, der får vi en lille rundtur, og så får vi noget viden omkring varmens historie, fjernvarmens historie, alternative varmekilder, andre former for varme i naturen, og til sidst noget om drivhuseffekten. Ja, inden vi skal på tur, kunne vi rigtig godt tænke os, at I gik ind og læste noget info. Så vi vil rigtig gerne have, at I går ind på den, der hedder fjernvarme.info, og går ind under den, der hedder viden om. Herinde ligger der nogle forskellige underpunkter, hvor vi gerne vil have, at I læser alle de her underpunkter, for ligesom at have noget information, inden vi skal på tur. Derudover ligger der en film inde på fjernvarmeskolen.dk, som vi også rigtig gerne vil have, at I ser. Den var 3 minutter og 25 sekunder, og en rigtig god video, der opsummerer det der andet, som I har læst.